Hej og velkommen. I denne her episode så vil jeg gerne lave en tutorial med Open Broadcast, hvordan du downloader det og sætter system op. Så 2 sekunder, den loader lige, jeg ved ikke hvorfor. Så 2 sekunder, jeg skal lige... Sådan der, så når jeg ser på tutorials på engelsk eller dansk, så siger de nemlig det. Du kan selv downloade linket i description. Jeg tænker bare, hvorfor? Man kan jo bare vise, hvordan man downloader det også. Så der kommer også til at være link i description. Så jeg skriver caps lock fra Open Broadcast Software. Altså det kan være forskellige af det her. Det burde gerne være den øverste. Så kommer der det her frem. Og her så gemmer jeg et link. Jeg skal lige sådan der. Og der er det her, så de kan vise hvad. Så downloader du helst den Windows 7 eller 8. Så trykker du selvfølgelig. Så kommer der sådan en her. Og så jeg prøver lige at slette min nuværende OBS. Jeg behøver ikke at slette den for der. Men så trykker jeg bare her. Du skal ikke hive den ud, for den bliver direkte downloadet. Så trykker du ja. Så next. Den loader lige. Så finish. Og så burde I fået to sekunder. Så burde I have fået den her. Så åbner I den. Og så lad os prøve og bare fjerne alt. Så din... Men jeg skal lige... Okay, så din kommer til at... Men jeg skal lige... Kan jeg ikke flytte? Sådan her. Din kommer til at se sådan her ud. Bortset fra at den der kommer til at være oppe. Så herinde i indstillinger. Så den øverste, der har den på det sprog du fra. Det vil så sige dansk. For ellers. Hvis du ikke er dansker, hvad fuck laver du så her? Så kan du ellers bare kopiere det her. Og den her, den må helst ikke være over
det gælder hvad? Du kan nemlig downloade eller søge på Google Test Your PC, tryk på scannen, og så giver den dig et resultat, hvad der vil være bedst. Og jeg plejer normalt bare at bruge AAC. Bare duplikere det her. Og her, når du trykker gennemse, og så trykker herned, trykker på flash videofil, og så har du altså dem der ser sådan her ud uden den der play-knap. Det hvor dine videoer bliver sendt hen. Så næste videoer, så duplikerer du bare det meste af det her. Her, det var meget, at din skærm skal være. Du kan dele den i sådan der, men så kommer der til at være sort rundt om det meste. Det bedste er nok at sætte den til det her. FPS, den skal helst være det der. Lyd, det kan være forskelligt. Den der vil ikke være der hos jer. Her så vælger du om du bruger mikrofon eller whatever you got. Standard. Genvoice taster. Så nu har jeg sat den til F6. Så skal jeg trykke F6 for stoppe start videoen, og F5 for at mute. Avanceret, så skal du bare duplikere alt det her. Du kan bare stoppe videoen. Så du skal ikke ændre noget herinde. Mikrostøjgrænse. Den her skal helst være slået til. Og så skal de være på cirka det her. Okay, nu til hvordan du optager skærmen her, og hvordan du optager spillet. Du klikker her, trykker tilføj i scene. Kald den hvad du vil, hvis du nu skal filme din broadcast, så skriver du broadcast, så hedder den det. Så kan du tilføje alle mulige ting. Du kan tilføje tekst, og så skrive hvad du vil. Altså det er bare tilfældigt hvad jeg skriver. Trykker OK. Og så trykker du her. Så kan du selv vælge. Hvis du vælger skærmoptager, så optager den her. Den optager intet andet end skærmen. Altså ikke spil. Hvis du det kommer vi tilbage efter. Hvis du skal have billede på, så trykker du her. Trykker her, og så skal du have et billede inde her. Jeg har ikke lige et billede nu. Så kan du trykke på start. Så filmer den præcis din skærm. Nå, sådan der.
så filmer den præcis alt det her. Og du kan se hernede, det er lyden, og hvis den er alt for høj, så kan jeg lige gå herind. Sådan der, tryk OK. Og så dur det i hvert fald. FPS'en kan du se hernede, du kan se hvor lang tid du recorder. Og nu hvis du vil se, hvordan du optager det spil, trykker tilføj scene. Kald den hvad du vil. Spille optager. Trykker tilføj, du kan tilføje tekst. Du kan tilføje billeder. Så tager du den her, som på dansk hedder spiloptager stream. Trykker på den. Nu bruger jeg den kun til spiloptager, så jeg trykker der. Og så kan du bestemme her, hvad den kan filme. Den kan filme det jeg laver nu, eller min Skype. Og hvis jeg for eksempel starter Minecraft, så kan du se, så kommer der også Minecraft Lounge. Trykker OK, og så gør den det, at den burde om lidt optage Minecraft Lounge. Men som sagt, så bruger jeg ikke det her. Jeg bruger nemlig XSplit. Det er bare hvis jeg hellere vil bruge OBS. De synes det virker bedre. Så og hvis det er lyden på baggrundsstøj og spillet. Det her, det er din egen stemme. Og så kan du indstillinger, redigere, scene, plugins og alt muligt. Så jeg trykker. Så prøver jeg lige. Jeg skal så gør lige det her om. Så optager den nemlig det her. Men min OBS duer ikke, og det er derfor, at jeg vælger at bruge det her. Så når du er færdig med at optage, trykker stop optagelse. Går herind, broadcast indstillinger, gennemse, går herned, trykker på flash videofil. Og så er der ellers alle de her recordinger, som jeg har lavet. Eller som du har lavet. Så det er sådan du downloader og får din OBS til at virke. Det er ikke altid den dur. Men der kommer også en video om hvordan man downloader og indsætter XSplit broadcast. Jeg skal lige sige, XSplit Gamercaster, det
ikke en så god, for den her kan kun optage spil, og den her kan optage skærm og spil. Og I kan også se, den er åben lige nu. Den kan godt se ret avanceret ud med alle de her knapper. Og jamen, jeg vil egentlig bare gerne sige mange tak for at I så med. Hvis I kunne lide videoen, så meget gerne like den. Hvis I ikke kunne, så må jeg også gerne dislike. Så længe I skriver i kommentarerne hvorfor, så jeg kan gøre det bedre til næste gang. Så vi ses bare i næste video.